Henrik sidder på sit arbejde og snakker med sine kollegaer om biler, og de anbefaler ham Volvoen. Kollega, der kom den her nye Volvo V90 ud. En af dem, han har testkørt den, og han sagde, at det var en virkelig god bil. Lidt af det, jeg leder efter. Altså en flot bil, og så er en, der er masser af sikkerhed i. Men jeg har så set dem på deres hjemmeside, at de har en masse nye biler, der er kommet ud. Blandt andet V60'en, som er lidt mindre, den er lidt billigere. Så jeg lige skal kigge på nogle andre biler. Vi skal se, fordi jeg ved, at Toyota de kommer snart ud med nye biler. Så jeg er nødt til at lige lave noget mere research, inden jeg beslutter mig for, hvilken bil jeg skal have. Henrik sørger efter forskellige biler og sammenligner dem for at finde den bedste. Til sidst finder han den rette bil, som er en Volvo V90. Jeg har nu lavet en vurdering af alternativer ud fra flere valgkriterier. Jeg har kigget på prisen, modellen, benzin og sikkerhedsudstyr. Jeg har altså kommet frem til købsbeslutningen, at jeg vil have den her Volvo V90, så lige nu der er at søge efter forhandler her i Esbjerg, som der er Bjarne Nielsen AS. Jeg skal ud til ham på et tidspunkt og booke et møde der og snakke om at købe bilen, og så skal jeg lige have lavet et møde med banken også, fordi bilen koster 800.000 uden afgifter, og den koster 1 million med. Så jeg skal lige have foretaget et lån for den her bil, men jeg er rimelig sikker på, at de godt vil lade mig tage det lån. Så, nu er jeg lige ved at snakke med banken, og jeg har lov til at låne pengene til bilen, så nu skal jeg snakke med Bjarne Nielsen, og så skal jeg købe bilen. Jeg har haft bilen i en 2 måneders tid, og jeg kører i den stort set hver dag. Jeg kører den til og fra arbejde. Jeg henter min datter i børnehaven. Jeg er super tilfreds med bilen. Den er utrolig smart og mange nye funktioner. Den er IntelliSafe, den har i det. Det fungerer rigtig godt, og den er super let at køre i. Så jeg er super tilfreds med bilen.